Mit navn er Andreas. Jeg har været på K-Salat i små 5 år nu. Uddannet automatiktekniker. Men vi har også mange andre forskellige uddannelser herude. Blandt andet elektriker, mekaniker, smede. Så vi har meget bredt udvalg af forskellige kollegaer. Vi har en meget spændende hverdag med rigtig mange forskellige ting at se til. Blandt andet småjusteringer af maskiner, udskiftning af motorer, programmeringsarbejde. Rigtig, rigtig mange spændende forskellige opgaver, vi står med hver evig eneste dag. Vi går meget op i, at vi kan, sammen med alle kollegaer, der fællesskabet herude, vægter rigtig stort. Kunne du tænke dig at være en del af et fantastisk godt team på 7 mennesker? Smid en ansøgning. Vi ser frem til at høre fra dig.